Velkommen til Parkour Minigames. Parkour Minigames. Det er det vi skal spille. Og det handler om at få fat i det handler om at få give effekter til hinanden. Som er sådan nogle diablokke, lapisblokke. Diablokke giver han slår mig. Diablokke giver 1 point. Og jeg er skaldet. Diablokke giver 1 point, og det handler om den første der får 10 point vinder. Og så kan man så give effekter til hinanden, som wither effekt, og man kan også til gengæld man kan også give sig selv speed og jump boost. Man kan også godt selv få wither effekt. Jeg er med YouTuber The Cat. Kig på The Cat. Bare kig på ham. Jeg ved ikke hvor han er henne, men det er også så der er. Hej. I'm Lego. I'm Lego med. Jeg vil skubbe ud, for jeg overhovedet var startet. Der er en, der hedder Lego med. Der er en, der har min skin. Nice. Nej, jeg hoppede. Sebastian! Simon han sidder simpelthen her. Han sad der. Jeg sad på en gren. Woo! Wow, okay, der døde jeg. Der er ingen, der har noget point endnu. Der er ikke kommet nogen endnu, tror jeg. Jo, jeg får den! Ej, jeg er der. Ej, der var en anden telefon, tror jeg. My gracious. Jeg kan godt se den, ikke? Ja, der er 2 heroppe. Jeg har lige fået en. Ej, jeg var lige ved siden af den. Og så ramte jeg ved siden af, da jeg trykkede. Ej, det er faktisk så svært at få de skide point. Jeg fik lige et point. Nice. Mit ord er bare, hvorfor er det så svært at få de skide point? Nej! Hun tog invisibility, mens jeg var i gang med at hoppe over på den. Okay, det er ikke sikkert. Og så faldt du ned. Ja, jeg fik et point. Godt, jeg har så lige mange. Okay, hvorfor springer jeg ind i en klods? Jeg sprang simpelthen ind i en klods for at ofre mig selv. Lego-klods. Jeg har lige taget en visibility og jump boost. Jeg giver lige mig selv speed. Jeg giver lige mig selv jump boost. Løbe boost. Jeg får noget point. Jeg blev wither. Jeg var wither lige før jeg ramte wither. Og så var der en anden, der tog det. Nu hader jeg folk, der tager mine point. Nej, du fik mig ned. Og du fik også mig ned. Sjovt. Nu springer jeg ned der. Jeg er bare sådan noget. Freaking fall. Invisibility. Ved du, hvad det her point handler om, ikke? Nej, det spil handler om, ikke? Ja. Der er nogen, der får til helt det handler om. Jeg vil lige sætte mor bare lige for at komme tilbage i start, fordi jeg var så bange for at jeg skulle dø og ende mit liv som en ensom vandrer. Og så sprang jeg ned i døden igen. Hvad er det, jeg gør her? Jeg kan ikke se nogen point. Jeg kan heller ikke se nogen. Så hopper jeg herover. Wither. Så bliver det væk. Jeg var lige ved at blive reddet af en bombe. Så har jeg jump boost. Jeg har den gode jump boost. Okay, nu er vi her, og så skal vi... Wow. Ej, Witheren dræbte mig. Dræbte den da? Nej, den fik mig ned. Wither er nogle gange meget sådan. Er du? Nogle gange kan Wither også redde dit liv. Okay, jeg faldt ned. TNT har rent faktisk reddet mit liv. Det faldt jeg ned igen. Jeg fik lige point! Jeg hoppede bare ned på jorden. Hey, they now have got 1 point. Du siger, at jeg har fået mit første point, hvad? Før der havde jeg det også et. Nej, det kunne være, at du ikke fik det der point. Jo, det gjorde jeg jo ikke. Jeg var inde og se det lige på næsen af mig. Jeg har fundet en anden point. Jeg var en anden, der tog det. Jeg var lige ved at hoppe ned i det. Fordi jeg bare fløj op, og så skulle jeg hoppe ned i det. Jeg kan ikke se nogen point. Så man kan se ind til et andet map. Prøv at hoppe herud i kanten. Tag speed boost. Og så hoppe helt herud. Så vi ser en... Nej, okay, det kunne man åbenbart ikke alligevel. Jo, der. Det er på den her side. I nu så er vi i gang med noget vigtigt. Nej! Jeg var så tæt på det her point. Jeg er helt vildt hurtig. Jeg er super fast. Nu er jeg også usynlig. Ingen kan se, når jeg tager deres point fra dem. Jeg tager deres point virkelig kort. Hvor? Ja. Jeg er bare nødt til at slå en masse folk. Kom nu bare point. Du faldt lige ned under pointet. Jeg bliver ikke selvmord ned under pointet. Jeg kan se det. Jeg lavede hoppet. Hvad? Jeg lavede det. Hvilket hop? Det der hop, du failede på. Point! Nej! Okay, der failede jeg igen. Der er en, der tog det. Det er ham der Darko Gamer.
Darko Vader. Det er fordi han er Darth Vader, så hedder han bare Darko Vader. Darko Vader. Darko Vader. Okay. Han vandt spillet. Darko Gamer. Nej, det er Dark. Det er Dark og Gamer 2003. Jeg prøver at hoppe her. Okay, du kan ikke nå det. Nå. Så spiller vi igen. Hey, ja. Hey, ja. Hey, ja, sip. Hey, ja, sip. Vi er nu færdige med at låne hurtigt. Ja. Hvorfor er det bare flyver? Jeg ved du fløj ikke, du kiggede bare op i luften. Nå. Nej, det gør jeg ikke, fordi jeg var ikke færdig med at låne verden. Nå, kom over til Bekur, i stedet for at kigge på iPad'en. Okay, Hey, jeg vil have det der point. Sig kom. Jeg vil have det. Kan du se, hey? Ja, jeg er også inde. Okay. Så er vi inde. Sure. Det ser sejt ud. Hvad mener du med sure? Er vi inde? Kommer der ikke snart nogen ind på det her game? Jeg har bare lyst til at trykke på den første, der kommer ind, bortset fra dig, altså. Hey Sebastian, hvis du bare kunne holde inde her. På den her knap, venstre klik. Så er jeg millioner gange. Det har man så altid fundet, men Jeg vidste det ikke. det er ligesom når du bygger, har du altid kunnet gøre det. Men man kan det kun på Fences. Ja. Jeg håber kun vi bliver 3. Jeg håber lige vi kommer ind og så går ham der Julian. Julian. Luca Julian. Klassisk kaffemaskine. Nej, det er min ting. Det er en kaffemaskine. Kaffemaskine. Jeg skrev det først. Kaffe. Nej! Kaffemand. Do you like politiet? Do you like politiet? Politien. Do you like politien? Det lyder lidt nej. What? Do you like politien? Ej, nu er lige en. Jeg har noget, jeg kommer til ind. Jeg blev skubbet i starten. Okay. Jeg blev nødt til at være et sted, jeg ikke er. Jeg har fundet et point. Nej, jeg fløj lige foran det. Ej, det var den anden, der tog det. Ej, jeg fik det! Ej, det var jeg har ramt det, men så var der en anden, der tog det for mig. Jeg troede, jeg fik det. Jeg har fundet et point. Ej, jeg står ved pointet. Ja, jeg tog det. Ja, godt. Jeg kan se dig selv. Jeg kan godt lide at have jump boost, det er mega sjovt. Og så mig. Okay, invisibility. Inden en kaninkrop. Andet point. Jeg ligger på første. Det kan jeg godt se. Jeg kan godt lide speedboost. Okay, nu var der lige en masse andre, der også fik andet point. Ja, nu er jeg jo syg. No one ever seen me in my life song. This is my life song. Looking at now I so strong. Obsidian. TNT. Jeg ved godt, hvad det er, der laver TNT i Whetstone. Det er også bare sjældent, man finder dem. Ja, man kan se indtil et andet map. Det er sådan en emerald map. Og jeg sagde ikke oral map, jeg sagde emerald. Det er et oral map. Jeg vil lige finde et eller andet. Nej, jeg faldt. Hvor falder man? Det er sjovt, at man ikke kan finde ud af parkour. Nej, jeg nåede næsten at tage Wither-effekten. Det eneste, jeg kan finde ud af det spil, det er bare at slå folk. Men det kan jeg ikke engang. Ej, der hackede og slog mig i spawn. Nej, men det kan man også godt. Man skal bare skubbe den lidt ud. Jeg kan ikke. Og jeg ligger på første igen sammen med en anden. Nej, jeg ligger på første, jeg var lige på vej ned for at hoppe der på en, og så tog vi det. Jeg har fundet point. Jeg skal være milliardær. 5. point. Tog lige mit point. Ja. Jeg skal være milliardær. Jeg har 0 point. Jeg har 5. Okay, han skubber mig ned i starten. Nu springer jeg ned og begik selvmord. Og hende der spooky fik lige et point.
Point. Ja, mit første. Nej! Jeg opfører mig selv for mit første point. Nej! Alle de points, jeg skal til at tage op, og folk bare ned og tager. Det var mig, der hoppede ned på den. Jamen, der var en, der gjorde det igen. Haha. Altså, hvad laver du for noget? Og jeg kunne se point lige før. Hvor er det henne? Er det blevet taget? Tror jeg. Sikker. Jeg overvåger byen op fra mit kæmpe tårn. Okay, men ikke tage mine point. Hvor jeg kan se alle mine point. Alle mine meget flotte og gode point. Jeg har set et point. 2 point. Nobody can take this point. Nobody. Point. Jeg har 6 points nu. Take my point. Jeg hælder faktisk lidt ind på dig, så har du lagt mærke til det? Hvor mange points har du? Jeg har 2. Og jeg har 6 points. Ja, men til gengæld så hælder jeg ind på dig i forhold til, hvad det var sidst. Sidst var det 5 og 0. Nu er det 6 og 2. Jeg dræbte lige en. Jeg elsker at ræbe folk, det er sjovt. Okay, der er der point. Ej, og så springer jeg ved siden af. Og ham der manden, der stod ved siden af, det tog det ikke. Jeg kan aldrig se, hvor pointsene er henne. Tak. Så fik man lige lag ned. Jeg kan se det nu. Ja, Nej, jeg gik efter det. Jeg fik det næsten. Der var 2 point. Jeg var også lige ved at få det. Jeg fik faktisk en. Nej, du fik ikke mig. Jeg fik dig ned. Nej, jeg er stadig oppe. Underligt. På min skærm, der faldt du ned. Okay, det er mærkeligt. Jeg faldt lige i landsby, så blev ved siden af. Jeg får noget. Nej! Jeg fik et point! Jeg gik efter det. Ej, Spooky vandt. Jeg havde 6 point. GG. PP. Det står for bullepik. What? Skal jeg ikke bare sige, at det var nok for i dag? Jo, det var alt for det parkour minigame. Hej, hej. Episode 1. 3, 2 og 1 og hej.